Dansk turisme skaber vækst og fantastiske oplevelser, og medarbejderne er hjertet i den succes. Når medarbejderne trives, styrkes både arbejdsglæden, fællesskabet og de oplevelser, vi tilbyder vores gæster. Men turismen står også over for udfordringer, mangel på arbejdskraft og lav medarbejdertilfredshed, som gør det svært at fastholde de dygtige medarbejdere i branchen. For at hjælpe med at vende den her udvikling, der har vi allieret os med en ekspert, der vil dele konkrete input til, hvordan du kan arbejde med det, der kaldes DEI, som står for diversitet, ligeværdighed og inklusion. Så jeres virksomhed kan tiltrække og engagere medarbejderne og give ny gejst til medarbejdertilfredsheden på jeres arbejdsplads. Velkommen til dig, Vibeke. Tak for det, Anne. Og et velkommen skal også lyde fra mig. Jeg hedder Vibeke Bak, og jeg er rigtig glad for at tage dig, der ser med, på en tur for at give dig mere viden om inklusion og mangfoldighed. For når du arbejder aktivt med de forhold, så kan det bidrage til, at din virksomhed bliver et sted, hvor du og dine medarbejdere de trives, hvor I har et godt arbejdsmiljø og et fællesskab, et lavere sygefravær, og hvor I gør brug af jeres fulde potentiale. Og det glædelige det er også, at når dine medarbejdere de trives, så har du en langt større chance for at drive en virksomhed, som virkelig kan markere sig over for dine konkurrenter. Jeg vil her forklare dig, hvad de 3 ord de står for. Diversitet handler om at anerkende og værdsætte de forskelle, der gør os unikke, hvad enten det er kulturelt, socialt eller i forhold til køn, alder, religion og andre faktorer. Ligeværdighed det er at sikre, at alle har de samme rettigheder og muligheder, uanset deres baggrund, køn, alder og eventuelle psykiske eller fysiske udfordringer. Og inklusion til slut, det betyder at skabe et rum, hvor alle føler sig velkomne og trygge, og hvor deres stemme bliver hørt og respekteret. Så hvis du skal tage én ting med fra denne film, så er det, at der er mange fordele i at være nysgerrig på dine medarbejdere, og at se hver enkelt med de kvaliteter, han eller hun kommer med, og at bringe alles unikke personligheder og kvaliteter i spil. Kun sammen kan du og din virksomhed arbejde for netop at fremme et fællesskab, hvor alle bliver set, hørt og forstået, ved at starte med at være nysgerrig på, at verden kan ses fra mange forskellige vinkler.